Lad os prøve at se på, hvordan vi kan løse opgaverne fra opgavesæt 3 i MATLAB. Så jeg går ind i mappen, og så lad os se, hvad opgaverne byder til os. Den første ting, vi løber ind i her, det er en funktion, hvor vi som skal tage to input-argumenter og returnere de samme to værdier i samme rækkefølge. Ned fra testen kan vi se, at den skal hedde return input args og tage to input argumenter, og den skal returnere to værdier. Så lad os prøve at se, om vi kan gøre det. Først kører vi testen, og vi får at vide, at det fejler. Der er tre test cases, der er alle sammen fejler, fordi vi har undefined function, så den skal vi selvfølgelig lave. Ctrl D for at åbne filen, så kan vi få lavet vores funktion. Så nu har jeg fået lavet en funktion her, og så lad os se, om det går bedre. Før havde vi tre, der var incomplete, så det håber jeg, vi løber over det problem. Det slap vi ikke af med, det var incomplete. Men lad os prøve at se, hvad det er for et problem, den så melder ud. Vi skal lige op til det første test. Det er test 01. Og vi får at vide, at den ikke kom helt igennem, fordi vi får den her fejl, der hedder unassigned outputs. Og det dækker, at output 1 og måske andre er ikke tildelt værdier i løbet af den her funktion. Så vi kan gå ind og se i funktionen og sige, nå, det er måske rigtigt nok. Så det kan vi fikse ved at sætte den her til at have en værdi på 1. Så kan vi køre testen igen. Så får vi sikkert præcis næsten samme fejl. Vi har igen undersignet outputs, og der er så output 2, der mangler, så den skal vi også have sat. Sætter den bare til 1, så kan vi køre vores test igen. Nu er der en test, der går igennem, og der er to, der fejler. Så det skal vi selvfølgelig have gjort lidt ved. Den første test, der går igennem, det er den her år. Hvis vi ser listen over dem, der fejler, så er det 2 og 3. Og det er her, hvor vi har hardcodet, hvad det er, der bliver returneret. Det er altid et tal, så hernede der skal vi have fikset test 2, hvor vi sender 1 og 2 ind, og vi skal have 1 og 2 ud som resultater. Så det ser ud til, at vi i hvert fald skal se på det sidste input-argument til funktionen. Så vi kan ikke bare tillade os at sige, at det altid skal være et b, eller et tal her. Så nu skriver jeg, at det skal være b. Kan vi køre testen, og så er der to, der består, og der er en, der fejler. Hvis vi ser på den sidste test, der fejler, så er det første input-argument, det er et 6-tal. Det er også det, der skal returneres, og lige nu får vi et 1-tal retur, hvis jeg husker ret. Jo, det gør vi også heroppe fra. Så der skal vi nok bruge værdien i A. Så har vi 3, der består, og så kan vi køre videre. I opgave 2 står der, at vi skal lave en funktion, der tager to input-argumenter og returnerer dem i modsat rækkefølge. Så hvis vi kører den her, så har vi en masse, der er incomplete. Og det er igen, fordi vi har undefined function, så den skal vi lave. Så der, så havde vi, hvad er det, switch. Order, og så har vi input A og B. Og så skulle vi bare sætte de her output-værdier til et eller andet, for ellers så brokker MATLAB sig. Så nu har vi en test, der består, og der er to, der fejler. Der er noget med 1 og 2, så skal vi returnere 2 og 1, og 6 og 2 skal vi returnere 2 og 6. Så det, der stod på den første plads, skal returneres som det andet argument, eller det første vi skal returnere, det er det, der stod på den anden plads, altså B's plads, og det andet vi skal returnere, det er det, der står på A's plads. Så lad os se, om det her består. Det gør det. Vi kan faktisk lave funktionen endnu mere simpel ved at navngive outputtet i forhold til inputtet, sådan at vi kan slette de her linjer.
fordi det funktion bliver kaldt, så bliver A og B sat til de input parametre, værdier der er givet til funktionen. Og når vi så skal returnere hjem, så er output parametrene allerede sat, så det her vil faktisk også løse opgaven. Sådan. Så får vi at vide, at vi skal lave en funktion, der tager to input-argumenter og returnerer dem i stigende rækkefølge. Og som vi er vant til, så kører vi først testen. Det hele det passerer sort dublet. Ej, hvor er jeg kedelig, jeg havde fået løst opgaven før. Det går ikke. Jeg skal lige have lavet den fra bunden af. Så jeg slettet lige indholdet af filen. Så lad os prøve at se, hvad der egentlig kommer ud af det. Klæder lige i skærmen, så er det let at finde det første problem, vi har herinde. Og så får vi et problem her, der hedder script not a function. Og vi får ikke så meget at vide hernede. Udover vi får at vide, at vi har prøvet at køre et script, der hedder sort-doublet, som en funktion. Og det er fordi, vi mangler den her linje, der hedder function. Den her første linje, altså hvor vi definerer funktionen, eller funktionssignatur, kan man også kalde det. Den mangler. Så derfor kan den ikke finde ud af at køre det som en funktion. Og så får vi at vide, at der er nogle af dem, der fejler. Den her test 3 for eksempel, med at vi havde forventet at få et 2-tal, men havde fået et 6-tal. Eller vi havde fået et 2-tal, og vi forventede et 6-tal. Og det samme var faktisk tilfældet hernede i test 3. Så hvordan ser den ud? Der får jeg først et 6-tal, og så et 2-tal. Så rækkefølgen af værdierne er forkert. Så det skal vi på en eller anden måde detektere. Der kan vi sige, hvis... og hvad var det, der var problemet her? Det var, den første var større end den anden, så skal vi bytte om på den. Så hvis A er større end B, så skal vi på en eller anden måde have byttet om på A og B. Det kan vi gøre på forskellige vis. Jeg synes, den her måde er den letteste. Man gemmer indholdet af A i en midlertidig variabel, der vi kalder T. Så overskriver vi indholdet af A med værdien i B, og til sidst sætter vi B til den her værdi, der ligger i T. Jeg prøver at køre testen, og så er vi faktisk hele vejen igennem her. Så det, jeg har gjort i funktionen, det er, at jeg kan lige prøve at gøre lidt tydeligere, hvad der egentlig sker her. Først så har jeg min A-værdi, som jeg sætter til at være værdien, der kommer fra inputtet. Tilsvarende B bliver sat til input B. Og så antager jeg egentlig bare, at nu er de sorteret. Og så går jeg ned og tjekker, om de står i den rigtige rækkefølge. Om de står i den forkerte rækkefølge. Hvis de står i den forkerte rækkefølge, så bytter jeg om på de to elementer, eller så kører jeg bare videre på uden at gøre noget. Og på den her måde får jeg sorteret tallene. Det her virker stadigvæk. Så lad os se, om vi kan tage fat i den der sort triplet. Og det er sådan lidt det samme, vi kommer til at gøre her. Funktionen er vist ikke defineret her. Ja, undefined function, så den skal vi selvfølgelig have defineret. Gør vi der. Og fordi den skal sortere 3 tal, så skal den også returnere 3. Og selvfølgelig også tage 3 input argumenter. Så det her, det bør være i stand til at løse i hvert fald den første test. Det er faktisk 2 af testene, hvor de kommer ind i sorteret rækkefølge. Og så har vi noget ballade hernede med, at det er slet ikke sorteret hernede. Så lad os se, om vi kan gøre lidt i stil med det, vi havde fat i før. Jeg kan lige låne koden heroppe fra. Så det, jeg vil gøre, det er, at hvis værdierne A og B ikke står i den rigtige rækkefølge, altså A er større end B, så vil jeg bytte om på de her to. Så lad os se, om det gør tingene bedre. Fejler stadigvæk.
for at se, om vi kan se på hvad der kommer ud af funktionen. Ah, det er svært at overskue. Godt, lige for at gøre det lettere, så tror jeg, jeg prøver at se, om jeg kan få den til at vise outputtet herfra. Nogle gange kan man være heldig at få lov til at se det her. Yes. Så i en af de her, der får vi returneret det her, nemlig 1, 8 og minus 11. Så der er i hvert fald fået byttet om på rækkefølgen af 8 og 1 af de her input-argumenter, men den her minus 11 skal vi have flyttet helt om foran. Så det kan være, at vi skal sortere lidt mere end bare det, vi har gjort her. Så nu vil jeg gerne sammenligne element 2 med element 3, eller B med C. Sådan der, og så håber jeg, det bliver lidt bedre. Stadigvæk 2, der består, og ingen, der fejler. Så vi er på vej i den rigtige retning. Hvis jeg kører herop, så kan jeg så se, at nu står 8-tallet på den rigtige plads. Den er kommet helt bagerst i rækken. Men 1 og minus 11 står stadigvæk ude, eller ikke er sorteret. Så nu skal vi have samlet lige de to. Og nu består samtlige test. Så nu lykkes det altså at få løst den her. Så lad os prøve at se på den her sort quadruple test. Så nu skal vi sortere 4 tal. Og lad os se, om det fejler. Det gør det som forventet. Så lad os lave en funktion, der hedder det her. Nu kopierer jeg lige det her ind, fordi det synes jeg er lidt smart. Vi åbner igen filen, den skal være i, så skriver jeg function. Og så kan jeg indsætte testeksemplet. Og så skal vi egentlig bare have givet input-output værdierne navne. Godt, og så må jeg se, om der er noget af det her, der overhovedet består. Der er en, der består, der er nogen, der fejler. Så lad os prøve at se på nogle af dem, der fejler. Der er noget med et tretal, der skal flyttes senere hen. Vi har en liste, der også skal byttes om på en del. Så vi skal faktisk have fat i præcis det, vi gjorde her fra sort triplet. Så jeg tillader mig lige at genbruge lidt af koden. Sådan her. Og det vi gør først, er, at vi sammenligner A og B. Og hvis de står ude af rækkefølge, jamen, så bytter jeg om på den. Og så sammen og er byttet om på indholdet af den, så sammenligner vi B og C, og til sidst C og D. På den måde så det største tal, det vil altid ende op i det sidste, og så mangler vi at få sorteret de tre første her, så vi gentager igen med A sammenlignes med B, og B sammenlignes med C. Så har vi det største tal for A, B og C, der nu ligger i C, og så mangler vi at sortere A og B. Så det er den tilgang, vi skal have brugt her. Sådan der. Så skulle jeg gerne have sammenlignet alle værdierne og sørge for, at den største værdi ligger sidst. Og det passer med det her testcase. Så lad os se, om den ikke går hen og bliver bestået. Nu fik jeg så lavet et eller andet. Jeg var kommet til at skrive noget her, som jeg ikke skulle. Nu er der to tester, består af en, der fejler. Og den, der fejler, det er den hernede, hvor vi har det største tal her, 4, som i den kode, vi har lavet, bliver sat ind som det sidste. Men resten er ikke sorteret, så det skal vi have gjort noget ved. Så nu kan vi gentage den her stum kode igen, for at få sammenlignet eller sorteret de tre første elementer. Det er markerer lige, at vi har første gennemløb herop, og vi har anden gennemløb hernede. Og hvis vi så lige prøver at se på, hvad A, B, C
og det er. Så kan vi forhåbentlig få en idé om, hvordan, hvor langt vi er nået med, den, der fejler. Her kan vi se, at vi har 1, minus 1, 3 og 4, så vi er faktisk tæt på at have den sorteret, så det er kun lige de sidste to, eller de første to tal, vi mangler at sortere. Så nu består de alle tre. Så lad os prøve at se på, den her opgave, hvor vi skal trække to tal fra hinanden, og så skal vi sortere dem efterfølgende. Og som altid kører testen, vi får ved, at de er incomplete, og det er undefined function, så den skal vi have oprettet. Og vi skal prøve at se på, at den faktisk returnerer to værdier. Så lad os bare kalde dem for res 1 og res 2. Og de skal ligge ind i sådan en række firkantede parenteser her. Så bliver det fyldt ind. Så res 1 kan vi sætte til 1, og res 2 kan vi sætte til 1. Og så lad os se, hvad, der nu sker. Godt. Nu har vi ikke nogen test, der fejler længere, eller der ikke kører fuldt igennem. Der er ingen incomplete, men vi har nogen, der fejler. Og det er så fail by verification, må det næsten være. Ja. Så vi får simpelthen ikke returneret de rigtige værdier. Og så bare for at få den første test til at bestå, så hardcoder jeg lige løsningen her. Det var der. Så nu har vi en, der består, og to, der fejler. Og hvad kan vi gøre her? Så skal vi næsten til at implementere, hvad funktionen egentlig skal, gøre. Der vi får at vide, at vi skal trække de to tal fra hinanden. Så det bliver a minus b. Og bagefter så skal vi sørge for, at de står i den rigtige rækkefølge. I første omgang kan vi prøve at bare gør sådan her med at sige, at det første output, det er det første element, og så trækker vi det andet element fra, og så hænger det forhåbentlig okay sammen. Ja, vi har igen en, der består, og to, der fejler. Og så det er måske på den første plads der, hvor vi skal have forskel mellem, så a minus b og bare b der. Nå, hvad er det så for nogle ting, der, fejler? Vi har test 1, der fejler. Den fejlede ikke før. Og nu har vi test 3, der fejler også. Så test 2 opfører sig fint. Så hvis vi bare trækker 1 fra 7, så får vi 6, og så er det et tal her. Men her 7-tallet, det kommer til at stå på den første plads. Så der er et eller andet, der skal flyttes om. Så vi kan sige, hvis eller if res 1 er mindre end res 2, så skal vi bytte om på den, så vi laver den der før fra med at gemme res 1 i t, så værdien af res 1 bliver overskrevet mod værdien i res 2, og så res 2 bliver sat til værdien af t. Så har vi tre tester, der består. Ja. Så får vi at vide, at vi skal lave en funktion, der tager et input-argument og returnerer værdien af udtrykket x i anden. Og vi får også at vide, at funktionen også skal virke på lister af x-værdier. Men lad os lige prøve at, bare få den første del til at køre. Find er igen undefined, så vi skal lave funktionen. Hvis vi så bare sætter den til at returnere værdien 1, jamen så er vi egentlig i gang. Så skal den også returnere 4, hvis vi får total 2. Så det bliver noget med at tage input værdien her, value, sæt i anden.
Så i to test, der består, og vi har stadigvæk en, der fejler. Og det er fordi, at vi gerne vil have den håndteret som en liste. Så lad os lige prøve at se på, hvad det er for en fejl, der kommer tilbage her. Den fejl, vi løber ind i. Først, vi har runtest her, så det der testen starter. Det er, at vi har et problem med opløftet i. Der siger incorrect dimension for raising a matrix to a power. Og så står der også to perform element wise matrix powers use, og så punktum opløftet med. Og det er det, vi har brug for her. Fordi for hver værdi i listen skal vi beregne den kvadrerede værdi. Nu kan vi køre den, og det hele det rører igennem. Yes. Vi skal lave en ny funktion, som tager et input argument og returnerer værdien af udtrykket. Og ligesom før skal det også virke på en liste. Så lad os prøve at køre det. Vi kan sige, at det er incomplete, fordi vi har undefined function. De er alle sammen errored. Så vi skal have defineret funktionen. Så der bare sat rest til at være 1 for at få den til at gøre et eller andet. Vi har stadigvæk, nu er de ikke incomplete længere, men nu fejler de. Fail by verification. Det er okay, så nu skal vi have implementeret den her formel. Sådan at MATLAB rent faktisk bruger den. Gør vi det, så har vi nu to beståede enhedstester, to der fejler og to der er incomplete. Nå, lad os prøve at se på hvad der går galt. Det er test 3 og test 4. Hvad adskiller test 3, som er i forhold til test 2? Jo, vi har en liste med inputværdier. Vi kan prøve at se nærmere på præcis, hvad det er for en fejl, vi får. Så der har vi en fejl med opløftet i. Det minder meget om det, vi løb ind i lige før, så det, vi skal nok sige punktum opløftet i. Og så kan vi køre testen og så sætte hele ud til at bestå. Så mangler vi den sidste opgave her. Med at vi skal få et bestemt udtryk til at fungere her. Så lad os køre testen og se, hvad der kommer ud af det. Vi har incomplete, så lad os lave funktionen. Så lad os se, om det kører bedre. Nu er der ikke nogen, der er incomplete. Men de fejler til gengæld, og det er fail by verification, så det er den forkerte værdi, der bliver returneret. Og vi kan egentlig bare prøve at indsætte udtrykket her med det samme, og se, jamen, hvad kommer der ud af det. Nu er der to, der består, og vi har to tilfælde, der fejler. Og de to tilfælde, der fejler, det er det, der står hernede. De er faktisk endda incomplete, så MATLAB opdager, at det går helt galt. Med den slet ikke er i stand til at gennemføre den beregning, den skal. Og fejlen er den samme som før med den her opløftet i, så vi skal sige punktum opløftet i. Ikke et komma, men punktum. Så kører vi igennem her. Så nu har vi ikke nogen, der er incomplete, det vil sige, at MATLAB har været i stand til at køre koden, men vi har stadigvæk to eksempler på, at det, der bliver returneret, er forkert. Vi kan prøve at se nærmere på, hvad der rent faktisk sker hernede. Vi kan køre den her stump med expression, på listen 1 og 2, hvor vi forventer, at der kommer 2,5 og 4,666 ud, og det gør der ikke. Og når vi så sætter værdien 2 ind i expression, altså kun værdien 2, så vil vi forvente, at der kommer den her 4,666 ud. Så der er et eller andet, der ikke bliver kørt som punktvis beregning. Så lad os prøve at se lidt heroppe. Hvad der kan være mulige problemer. Den del herover ser ud til at være fornuftig nok. Men den del her kan man være sådan lidt i tvivl om. Vi kan prøve at undersøge det med debuggeren og se, jamen, hvad sker der, når vi kalder den. Jeg skal lige gøre sådan, at vi kan se, hvad værdien af x er. Sat til at være 1 herover. Og så kan jeg lave beregningen også. Tag en enkelt skridt ved at trykke på F10, og vi får at vide, at svaret det er den her 2,5. Det ser fornuftigt ud.
Og så tilsvarende her ved den næste. Og den næste igen, så har vi 1, 2, og det er så her, vi begynder at have balladen, fordi res bliver sat til noget andet end 2,5. Så lad os se, hvad det er for dele af det her udtryk, der giver mening. 2 opløftet i x, det bliver 2 og 4. Så 2 opløftet i 1, det er 2, og 2 opløftet i 2, det er 4. Det er præcis, som vi vil forvente. Den del herover. Så er spørgsmålet om det. Der vil jeg jo forvente, at der kom 2 værdier ud, og det gør der ikke. Så det tyder på, at der sker noget her, der ikke skal. Og vi har nogle værdier i en liste x, som vi vil dele med nogle værdier, der står i en anden liste, så det skal måske være punktvis. Og så får jeg den her en halv og 0,666 og så videre, så vi skal nok lige sætte et punktum ind her. Så lad os se, om testen kommer bedre igennem. Det gør den. Og nu er vi nået igennem alle opgaverne her. Så det håber jeg giver lidt et overblik over, hvordan vi kan arbejde med til dels de her udtryk og if-sætninger inde i funktioner.